fantasien. Giv mig lidt fantasien, lidt jeg kan kigge på. Velkommen tilbage til Vinduesviskeren. Faktisk for anden gang i dag, Kasper Pedersbæk. Kan du lige forklare? Forklar lige. Første gang, det blev, der var vi på rygter på 90 minutter. Der var vi nede på måske 0,01, tror jeg. Og vi var lidt ude i noget small talk om Marksøs kontraktsituation. Og skal vi lige recap den snak, så endte det ud i, at det var træls for Brøndby. Men vi har hans lederskab, og det betyder nok mest af alt, at økonomien i salget er begrænset. Ja, men nu er vi tilbage. Og jeg præsenterer først lige vores partnere på det her program, fordi det er Magdal Glas og Byg og Formatbiograf, som gør, at vi kan sidde og optage Vinduesviskeren hver uge i transfervinduerne. Og det gør vi så, og nogle gange så gør vi det altså åbenbart to gange på en dag, fordi lige pludselig så sker der noget, som gør, at vi lige må rykke lidt hurtigt. Og det gør vi så i dag, Kasper, fordi vi har fået et rygte. Ja, det er der. Hvad, og man tror, det er en joke, men det er det ikke. Det er en 22-årig nordmand fra... Viking. Stavanger. Selvfølgelig. Vores åbenbart nye feeder-klub. Når det så er sagt, og at jeg nævnte ham jo faktisk på CV i en podcast, jeg lavede med ham for en måneds tid siden, hvilket er lidt sjovt, men... Og det var ikke, fordi jeg havde hørt noget. Det var simpelthen bare fordi, at på profilen, så passer han jo ind i, at vi skal have en 22-årig spiller i Viking. Og vi åbenbart måske kigget efter en højre bak. Men, når det så er sagt, og vi har grinet lidt af den kuriositet, er det så en spiller, Brøndby kan bruge ham her, Sebastian Sebulonsen, som han hedder? Jeg synes det. Igen skal man være bevidst om, at det jo ikke er en... for nu at bruge et, det hørte jeg udtrykt for nylig, i hvert fald et CV-udtryk, Index 100 spiller, vi køber. Men jeg synes, han komplementerer det, man vil, det vi vil have fra en bak, ganske fint. Han har vekslet mellem at spille bak og kant i sin, hvad hedder det, oppe i Norge. Men er, altså bliver set som bak. Han er... god offensiv, altså han er god, han kan sætte en mand i en dribling, det jeg ved jeg, det er der mange, der har efterspurgt fra en højre bak, men han er også relativt pasningssikker, han er solid defensiv mest af alt, fordi han er bak, også skolet bak. Det eneste, som jeg lige sådan umiddelbart har sådan, og det er jo igen, det er jo på en sparsom materiale indtil videre, men det er, at han skal passe på, når han buser, at han ikke bliver fanget i, hvad hedder det, hvor han buser frem unødvendigt i et pres. Men når det er sagt, så er han er en udmærket en mod en spiller defensivt, har en god fysik, og som sagt, offensiv, han scorer mål, han kommer mere frem over banen, og han altså det er noget at sidde og se med ham her til formiddag. Jamen han er jo nærmest i Vikings opspil, selvom han er højre bak, har han ligget positioneret som sådan en højre ving og udgjort bredden i det, og det er jo det, som Brøndby søger for bakkerne lige nu. Det er jo dem, der skal udgøre bredden i offensiven. Du har nået at se lidt video med Sebulonsen, altså sådan, hvor kan vi sige noget om, hvor god er ham her i forhold til at kunne gå direkte ind på holdet, tror du? Altså, jeg vil sige, at ja, han kan godt gå ind direkte ind og spille, men det er lidt ligesom, jamen et godt eksempel, hans tidligere holdkammerat, Henrik Hegheim, kunne også altså, gå mere eller mindre direkte ind og spille, men det er jo samme scenarie, hvis man kan sige det sådan, i forhold til det her med, at man jo ikke køber en 28-årig seasoned veteran, som bare kan gå ind og levere varen fra dag i dag, på samme måde, altså stabil vil jeg sige. For jeg synes umiddelbart, så peger det mod, at han Sebulonsen har kvaliteten til at kunne udfylde den rolle. Især fordi jeg synes, at det vi gerne vil have til at have fra en højre bak, det er jo det, vi har i revers i venstre. Altså en bak, som både kan udfordre, men også har pasningssikkerheden i at spille bolden op, men som sagt også kan udfordre. Det er lidt det her, hvad skal vi sige, altså flere funktionsrolle, og han ikke bare skal tæve op og ned langs linjen og løbe i dybden. Og det synes jeg umiddelbart, Sebulonsen han har. Så ja, igen, interessant spiller, og en spiller, som jeg synes vil give mening for Brøndby at hente. Tænker du, at det er
en position, hvor det giver mening at hente en ny spiller. Vi har jo allerede Andreas Brugs. Der er godt nok blevet talt lidt om, at han måske skulle sælges i det her transfervindue, men altså, hvordan ser du sådan konkurrencesituationen på den her højre bak? Altså, jeg tænker, at Brugs, altså, det er noget, der peger mod, at Brugs, han gerne måske også selv ved afsted, og man ligesom forbereder sig på at sige, okay, han kunne godt smutte i det her vindue, fordi han har kun et år tilbage, og det giver mening for Brøndby at cash ind på ham nu, og det giver mening for Brugs at komme afsted nu på en transfer nu her efter et par år, hvor han ikke, altså hvor han trods alt stadig har et mesterskab fra sidste år i bagagen, og der ikke går 2 år siden osv. Så jeg synes, det giver mening. Det peger sig måske også mod, at man ikke vurderer Friedrich som værende helt på det niveau, som der skal være, for at man altså køber en ældre spiller for en kortere årrække, og siger, det er det nu. Altså jeg tænker, hvis man køber Sibbel Olsen, så er det vel et eller andet sted en vink med en vognstang om, at Friedrich, han har lidt op til spilletiden, fordi der må Sibbel Olsen antage sig være en, som er, ja, skulle spille fast, ikke? Ja, også med den pris, som angiveligt er fremme. Altså, det er jo Norske Netavisen, som bringer det her rygte, og de plejer at være ret troværdige. Og de melder om en overgangssum på 11, lige knap 11 millioner danske kroner nu er her, og måske en samlet pakke på 15 millioner danske kroner. Jeg synes, det er højt. Især Gammelby, altså ikke fordi jeg sammenligner dem spillewise med hinanden overhovedet, men det er bare mange penge, synes jeg, at smide for en, som trods alt igen, han har 3 sæsoner bag sig i Viking, hvor han har spillet seniorfodbold. Ikke, igen, ikke det gør ham til en ringespiller på nogen måde, men jeg håber et eller andet sted, at det ikke er cash up front, men at det så i så fald er basis nogle klausuler i forhold til performance og mål og så videre, altså ikke fodboldmål, men som i opnået mål på en bane og noget, fordi ellers er det i hvert fald voldsomt, hvis det er cash up front. Okay, Kasper, der opstod lige lidt knas på linjen, men nu har vi fået et par AirPods på dig i stedet for, så nu prøver vi lige at komme tilbage på sporet her. Det norske spor, ikke? Vikingsporet. Vikingsporet, det er, vi kører videre i CV's safe fra Football Manager her med Viking. Ja, og i kølvandet på det her Sibbel Olsen-rygte, som er rimelig troværdigt fra Netavisen, så er der også nogle Viking-fans, som nu skriver om, at Harald Tangen også angiveligt skulle være på vej til Brøndby. Og det skal vi lige tage med et gran salt. Men lige nu, hvor vi er i gang, og vi går helt rygte på en anden sag i dag, kan vi så lige sætte et par ord på ham her, Harald Tangen. Ja, jeg synes, om muligt, så adresserer han et, hvor hvis man skal sige, at Sibbel Olsen, der har vi trods alt Brugs endnu, så ville en Harald Tangen kunne tilbyde en pakke af noget af det, som Brøndby virkelig mangler. Han er en midtbanespiller, en tovejs midtbanespiller, men med offensiv, fokus på det offensive, en lille vævertype, som er teknisk rigtig stærk. Han besidder mange af de samme kvaliteter, nu skal man passe på, hvad man siger, men i forhold til det jobbe, han også bidrog med på midtbanen, og det er jo lidt det, som vi mangler at se, altså det er de kvaliteter, vi mangler fra nogle af de nuværende spillere. Hurtigt, driblestærk, opererer gerne i mellemrummet, kan vende med bolden i de små rum, sætte sin medspillere op, både afslutte og sætte op. Jeg synes virkelig, at hvor Sibbel Olsen, hvad skal vi kalde det, at et logisk, fornuftigt valg, men trods alt ikke, som jeg sagde før, altså, hvor der er et hul på den måde, et groft stort hul i truppen, så vil Harald Tangen kunne komme i spil til i hvert fald noget af det, som der mangler. Og jeg synes, det er virkelig spændende. Jeg synes, han er igen, nu er det med, som jeg sagde før, med kort aftræk, vi arbejder på 3 point, så det er jo ikke, fordi jeg har haft lang tid til at forberede mig på alt sammen. Men jeg synes virkelig, han er en interessant spiller, og kommer med, som jeg sagde før, en pakke af det, som der har manglet i Brøndby. Ja, okay. Så der var lige lidt norske rygter her til, ja, nu bliver det så, det var morgenkaffen i morges, da vi optog første gang. Nu er det så lidt eftermiddagskaffen. Nu er vi snart på der, hvor man gerne må drikke noget state, ikke Kasper? Det er lige præcis den, der kommer her.
Den er der vel ondt. Okay, jamen, der var lidt norske rygter at tage fat på der, og jeg tænker, at du virker rimelig begejstret for begge to. Ja, altså hvis vi skal recap på det. Altså Sebo Lonsen, ja, er et fornuftigt valg, og et valg, hvor man siger indkøringswise i kulturen, jamen det er en nordmand. Hans basiskvaliteter er i det, som vi søger i en bak, og det, som de skal kunne i begge sider vel at mærke, så man ikke har det der skævvredende opspil, hvor det ligesom kun er Riveros, der er den boldfaste og kan trække. Og det er jo igen, i virkeligheden er det jo det, som Riveros gør, når han i den opbyggende fase kan trække forbi en spiller. Det er jo på samme måde, det er jo det samme, vi så Jung gøre i sin tid som yderstopper. Det der med at kunne komme ind på den anden side af presset, jamen det er jo lidt det, som vi har brug for, Riveros og Bakken i en modsat side kan gøre. Simulonsen, jamen tilbyder igen den samme kvalitet, og så tilbyder han også flere afslutninger. Og det er jo, som Niels har efterlyst før, han har efterlyst flere mål fra kanterne i forsvar, altså fra bakkerne i forsvar, eller hvad hedder det? Ja, fra bakkerne hedder det. Så ja, jeg synes, det giver mening. Så det er jo altid den ubekendte faktor, hvor godt tager de omstillingen fra Viking og Norges fodbold til Brøndby og Superliga fodbold. Det er jo selvfølgelig altid det, der er svært at vurdere på forhånd, men umiddelbart burde han ikke have problemer med den fysiske og farten. Så er det jo det der med, at man skal lige op i speed. Men igen, hvis kvaliteterne er der, så skal tempoet nok også komme. Tangen, jamen synes jeg, det er det her, hvor jeg synes, det begynder at blive interessant i forhold til, at det begynder at adressere nogle af de huller, der virkelig er i truppen. Det begynder at være det, hvor man siger, okay, vi kan alle sammen godt se, der er et problem med at skabe de chancer. Der er et problem med at få spilleren, som kan arbejde ind i mellemrummet, og som kan vende med bolden, og som ikke afleverer bagud, eller som ikke søger ud i siderummene, men som tør arbejde ind centralt. Og det er jo et issue, og det er et issue med at skabe chancer, det er et issue med at komme til afslutninger. Og hvis man kan få en Tangen, eller generelt bare en spiller med de samme kvaliteter, som kan ligge og fodre angriberne. Det er jo det, vi har brug for. Det er, at vi har brug for at få de afslutninger. Så jeg synes, det er to fornuftige rygter, hvor jeg vil sige, at jeg bliver især positiv overfor, når det begynder at lugte af en spiller, som kan begynde at flytte noget af den udfordring, som det virkelig kom i foråret med chanceskabelsen. Og det er jo så desværre det mest ukonkrete rygte af de to. Det skal vi lige huske at understrege her. Vi må se, hvad der sker. En lille spøjs detalje er, at Henrik Hekheim, han har Jim Solbakken som agent. Det har Sebo Lonsen også, og det har Harald Tangen også. Bare det, man tænker nogle gange, de her agent-ting og gode relationer og sådan noget der, så er Jim Solbakken altså en, som har haft noget med Brøndby at gøre før. Præcis. Kasper, skal vi sige, at det var det for den her, som du sagde, med kort aftræk. Vi kan lige måske tage en sidste ting med. Der er lidt snak rundt omkring om Andreas Pynt på vej til Hvidovre på leje. Det var faktisk også en historie, vi skrev på 3 point for nogle uger siden. Men nu nærmer den sig angiveligt fin løsning for parterne. Ja, jeg synes også, det afspejler meget godt også der, hvor Pynt er kvalitetsmæssigt. Altså, der står ikke nogen umiddelbare Superliga-klubber klar til at samle ham op, og det er trods alt, selvom Hvidovre har haft en god første divisionssæson, så er det jo trods alt en klub, som forventes mere at spille med i midten, og måske også orienteret mod bunden end mod toppen. Og igen, jeg synes, Pynt, man finder en god løsning. Man finder en klub til ham, som... Igen, det er jo ikke umuligt at bygge sig videre op derfra, men han, det vil være en overmatching at sætte ham ind i Brøndby. Det er kvaliteten ikke til. Fair nok, Kasper. Det var det for den her uge. Vi er tilbage med mere vinduesviskeren i næste uge. Måske flere norske vikingrygter, who knows. Det kommer an på, hvor mange sæsoner CV når han i sit FM-safe med Viking. Ja, det er rigtigt. Måske har vi også nogle done deals, vi kan snakke om i næste uge. Men indtil videre, så var der i hvert fald endelig lidt saftigt rygtesnak. Tak til vores partner her på Vinduesfiskeren, som er Magdal Glas og Byg og Formatbiografer. Eller Formatbiograf, undskyld, Kasper. Tak til dig. Vi ses igen i næste uge. Vi ses.
Giv mig lidt fantasi, lidt jeg kan kigge på.